Som I kan se, er jeg gået i skoven med et par af mine hunde her, Nilo og Vendetta, på en tur ned i bækken. Nu er jeg lige stoppet. Jeg vender kameraet om, så I kan se mig også. Og jeg er stoppet, fordi at det giver bare et bedre billede, ikke? Jeg står stille, og man kan ligesom se mig, så det ikke hopper rundt. Ikke? Nå, men YouTube, det er jo en sjov størrelse, og YouTube, der er vi jo blevet snart 5.000. Vi runder 5.000 abonnenter her inden for kort tid. Og det er vi jo glade for. Rigtig glade. Det er jo super cool. Det, man kan inde på YouTube, det er, at man kan se, i hvert fald via vores kanal, der kan man se resultatet af mange af de ting, vi går og laver. Det vil sige, en hund, der har været sur på andre hunde, eksempelvis, eller den trækker, så kan man se, at nu trækker den ikke mere, eller nu er den ikke sur på andre hunde mere. Ikke så meget om, hvordan vi kom derhen. Det er jo så det, du kan gøre inde i vores online hundetræning. Og det er jo lige præcis det, jeg vil hen. Det er, at jer, der er herinde på YouTube, I skal også lige have et tilbud nu. Og det tilbud, det er, at hvis I går ind og bliver medlemmer inde i vores online hundetræning og tegner et måneds abonnement, I kan gøre det hernede i linket, altså linket, der er hernede under, så premierer vi rent faktisk ved at forlænge en ekstra måned. Det vil sige, at du får 2 måneder for 1 måneds pris. Det er dobbelt op nu. Det er der bare for 1 måned. Det eneste, du skal gøre, det er at tegne, altså sign dig op. Så derefter, når du har gjort det, så skal du sende en mail til vores support på support@dogwhisper.dk, og i emnefeltet på mailen, det er meget vigtigt, der skriver du YouTube. Det er mere, fordi så sorterer de dem derinde, og hvad er hvad, ikke? Vi har forskellige ting, der kører, og så kan support ligesom styre, hvad der foregår, ikke? Så det er det. Så kom ind og være en del af vores fællesskab, også inde i online undertræning. Der får du altså noget mere for pengene, skulle jeg helst sige, end du gør på YouTube. Ikke at der er noget galt med YouTube, det er der ikke. Du får bare kun facit. Det gør du ikke inde i online hundetræning. Der får du altså også, hvordan kommer vi derhen. Ikke? Så jeg håber, vi ses inde i vores online hundetræning. Og så husk lige, at du får lige dobbelt op. Ikke? Når du lige tegner et måneds medlemskab, jamen, så send lige den her mail til support@dogwhisper.dk. Og i emnefeltet, så skriver du bare YouTube. Så premierer vi dig lige med en ekstra måned. Det sørger vi for. Vi putter en ekstra måned oveni. Du skal ikke engang gøre noget selv. Bare send den mail der. Og så glæder jeg mig til at kan hjælpe jer derinde, hvor I virkelig kan se, at hey, det, okay, det var sådan, han kom frem til det. Yes. Og så kan I også gøre det. Vi ses derude.